Som juni måneds ur her i Antik Blå har vi valgt dette Omega herreur Genève i en stålkasse. Det er fra 1969. Det er stort set perfekt i skiven. Der er lidt på kassen, men det er stort set perfekt i skiven. Det har original krone, og det har det dejlige kaliber 601 optræksværk. Det er simpelthen bare så lækkert. Alle urene her i Antik Blå er renoveret og virkelig i stand og sælges med 2 års garanti.